USA, men nu er hun endelig hjemme i Danmark, klar til at indtage scenen sammen med danserne Frederikke, Emilie, Julie og Sara. Min sang hedder Lad os følges ad, og det handler om verden, og der skal være fred på jorden. Min NGP-sang, det handler meget om det med, at jeg har rejst i mit liv. Jeg har oplevet mange ting, blandt andet at folk har det skidt, blandt andet at folk har det rigtig, rigtig godt. Og så er der nogle ting, jeg bare slet ikke kan forstå ved det, hvorfor der er så stor forskel mellem rig og fattig. Det er